Men der kom lidt meget grill. Den er medium rare. I dag der skal vi fejre noget helt specielt, som jeg aldrig havde regnet med at skulle fejre. Det er simpelthen bælfrugtens dag i dag, den 10. februar. Vi kender alle sammen nogen, som på en eller anden måde i deres liv har været påvirket af kræft. Og derfor der har jeg snakket med Kræftens Bekæmpelse en del om, hvad der er rigtig, rigtig sundt at spise, og hvad der er godt. Og det er jo specielt bælfrugter, der skulle være helt fantastisk sundt at spise, og proteinrigt, og rigtig, rigtig godt alternativ til kødet, som jeg spiser rigtig, rigtig meget af. Så i dag, der tænkte jeg simpelthen, vi kunne godt prøve at forene mit køkken med bælfrugter. Og det prøver vi simpelthen i dag. Så derfor der tænker jeg, at vi skal lave en ond bælfrugtburger. Bælfrugt, det er alt, hvad der vokser i en bælg, altså i ærtefamilien. Vi har kidneybønner, butterbeans, aldrig hørt om det før, og grønne linser. Det lyder næsten grænseoverskridende sundt, ikke? Og så har vi nogle sorte bønner, kikærter og beluga-linser. Og alt der på dåse går ud fra, at ligger i noget lage, eller er blevet kogt, eller andet, så man kan bruge det sådan ready to use. Og det koster jo ingenting. Altså sådan en her koster 6 kroner. Du betaler nærmest kun for emballagen. Og altså målet med den her video, det er egentlig for at få jer derude, og få mig selv måske overbevist om, at man faktisk godt kan lave et rigtig, rigtig lækkert alternativ til den store bøf, eller den hakkede burger, eller noget som helst andet med det her. Så jeg håber edderbank med, at vi får ramt den godt. Men jeg vil starte med at få åbnet op for alle de her, og så få fundet ud af, hvad fanden vi skal lave basen til den her bøf af. Noget af det, jeg egentlig synes var ret sejt ved den her opgave, jeg har lavet meget, meget sjældent. Jeg tror, jeg har gjort den enkelt gang før i alt den tid, jeg har lavet YouTube og lavet nogen form for samarbejder. Fordi det ikke rigtig har nogen interesse for mig. Men jeg synes, det er super moderne og super fedt, at Kræftens Bekæmpelse direkte ud til mig. Fordi de vidste godt, at det her det var det fuldstændig modsatte univers, som jeg egentlig begik mig i. Så det der med at prøve at få mig, som er meget ind i det her greasy kødunivers, til at prøve at få noget fedt ud af det her. Hvis det rent faktisk lykkes, så kan du simpelthen bevise, at man godt kan lave noget super lækkert og snasket mad ud af det her, hvor det rent faktisk holdes sundt. Men lad os prøve at få de her forskellige ting ud. Så er det bare om at smage på løgene. Jeg tror, det vigtigste ved konsistensen af det her, det er, at det ikke bliver for tørt og for melet. Og altså, at det samtidig har den der lidt tunge konsistens, så det ikke bliver sådan en ren grøntsagspatty. Og så må vi jo se, hvad vi skal, ligesom skal matche det op med, før det bliver nogenlunde. Men altså, lad os starte med at smage på butterbeans. Det er en mildet oplevelse, vil jeg sige, ikke? Men altså, det, jeg kan godt se, at man godt kunne blande noget af det her op i. Nå, kidney beans, dem kender vi jo fra chili con carne. Og det er meget samme oplevelse. Lidt mere melet end de her butterbeans. Butterbeans, det tror jeg i hvert fald den vej, vi går indtil videre. Kikærterne her i lage. Melet. Surprise. Men måske en lidt mere frisk smag. Hvad var det for nogle der? Sorte bønner. Ja, det er lidt svært at få mit PCK over det her, men jeg tror, det bliver godt. Det skal nok blive godt. Beluga-linserne. Ja, det er jo en lille udgave af dem her, ikke? Og så de grønne linser. Det smager sgu lækkert nok. Altså, det er ikke noget, jeg bare sidder og spiser med ske normalt derhjemme, vil jeg sige, men jeg tror faktisk, alle de her forskellige godt kan give en rigtig, rigtig god bund til en burger patty. Altså, vi går i hvert fald med butterbeans. Den er sådan lidt mere blød smagen. En lille smule tørre, men altså, det kan vi jo veje op med alle mulige andre lækre ting. Så dem kører vi i hvert fald med. Og så tror jeg, det handler om at få drænet dem rigtig, rigtig godt. Ellers bliver den simpelthen for våd, den her bøf, vi skal lave ud af det. Jeg tror også godt, vi vil holde den nogenlunde lys, burgeren. Så jeg tror simpelthen, vi kører med de her butterbeans. Så en lille smule kikært, for at give den en lille smule mere crunch. Og grønne linser. Det handler altså om, at de her de virkelig, virkelig skal drænes. Så vi starter lige med vores butterbeans. Og så tror jeg, for at vi lige speeder processen en lille smule op, så lægger vi altså lige en klud op, sådan, så vi kan tørre det endnu bedre. Ellers ville jeg nok anbefale, at man allerede dræner dem måske lige en time før. Altså, jeg vil sige, når man laver sådan en omgang her, ikke, som både er godt for miljøet og for kroppen og for det hele, ikke, så kan man godt... Så er det lige pludselig okay at spise en stor wagyu-bøf til aftensmad, ikke? Jeg tror altså, at vi kommer til at smide alt det her i blenderen, så det her det ligesom bliver konsistensen, at det bliver sådan helt, hvad skal man sige, melet konsistens.
Så tænker jeg at røre den op med noget æg og sådan lidt grovsnittet grønt, altså noget gulerod og noget løg og noget hvidløg osv. Så det ligesom er det, der giver lidt spil i den her bøf. Vores bælfrugter her, grønne linser, kikærter og butterbeans, eller limabønner, som jeg nu også har lært, at de hedder. De har lige fået lov til at tørre her en 20 minutters penge og lige blevet duppet en lille smule. Og så tænker jeg, at vi kører dem op i blenderen med lidt, altså jeg tænker at gå lidt asiatisk på den her ret. Så jeg tænker, at vi kører en lille smule oystersauce og en lille smule Dijon-sennep og en lille smule æg. Ikke fordi æg og Dijon-sennep er total asian, men det er altså den vej, vi kommer til at gå. Og jeg tror faktisk, at det bliver helt fint med bare at køre en tredjedel i hver. Nu skal vi jo ikke lave middag til 8 personer, så jeg tror simpelthen bare, at det bliver en 3-4 så gode bøffer. Så jeg tror simpelthen, at vi tager halvdelen af hver bælfrugt her. De her bælfrugter har vi nede. Altså, det er jo lidt af en tester, det her, med alt muligt forskelligt, men bunden af den her, jeg tænker, det kan blive rigtig, rigtig godt. Dijon-sennep. Æggene her, de kommer til at give noget rigtig, rigtig god konsistens til den her bøf, fordi lige snart de får noget varme og får noget tilberedning, så kommer det til at samle bøffen. Så jeg tænker at putte et enkelt æg i til at starte med, så kan vi godt se, om den måske kommer til at mangle lidt mere. Og så kommer der, hvad der svarer til, 2 spiskefulde oystersauce. Så tænker jeg simpelthen bare, at vi smider det i blenderen, og så ser hvad der sker. Og begynder der altså lige noget. Jeg tror faktisk, at jeg synes, den er færdig nu. Så det stadig har en lille smule konsistens. Lad os lige få smagt på det. Det dufter nærmest sådan helt sådan tunmus-agtigt. Ja, altså det smager faktisk okay. Altså Dijon'en trænger rimelig godt igennem, og oystersaucen trænger rimelig godt igennem. Og det er altså nu, vi kommer til at kunne få en rigtig, rigtig god smag i det her. Og den er meget, meget våd. Så det vil altså sige, at vi skal selvfølgelig have lidt rasp og lidt mel til ligesom at suge lidt her. Hemmeligheden i den her ret, det tror jeg altså bliver at holde den sådan nogenlunde moist, uden at den falder fra hinanden, når vi skal starte den, så det bliver spændende. Men den er nødt til at have noget væske, fordi ellers så bliver det simpelthen for tørt, tror jeg. Og så har vi lidt rasp, som altså er vigtigt, fordi det kommer til at suge. Og 2 spiskefulde mel. Nå, lad os smage på det. Det begynder faktisk at smage okay nu. Altså, jeg kunne godt tænke mig, at den skulle lige have en lille smule mere salt. Og så kunne jeg faktisk godt tænke mig, nu når vi går den asiatiske vej, at vi kører en spiskefuld af det her sriracha chilisauce i. Ja, nu er den altså. Det var faktisk skide godt, det her. Nu skal vi altså til at gøre klar til at få stegt de her lækre bøffer af. Vi får formet dem her på bagepapiret, varmet lidt olie. Og så tænker jeg at lave en avocadocreme og få snittet lidt grønt i mellemtiden. Altså grunden til, at vi putter så meget olie her i, det er altså ikke bare for at putte meget olie i. Det er sådan, så olien lige præcis dækker halvdelen af den. Så det er nærmest en lille fritering af den, men så bliver den altså rigtig, rigtig lækker sprød. Og for at se, om olien den er klar, så kan vi altså lægge et lille stykke bøf hernede i, eller hvad vi kalder det, for lige at se, om den begynder at boble. Og det gør den altså, det betyder altså, at den er klar nu, olien. Jeg tror sgu, det bliver ret lækkert, det her. Så er den her altså klar til at komme i ovnen. Ja, 3-4 minutter eller sådan noget varm luft, 200 grader. Bare lige indtil osten er smeltet, og den får en helt rigtig konsistens ind i, så vi sikrer os, at den er tilberedt. Det fede ved det her, det er jo, at man ikke skal stå og tænke på, om den skal være medium rare. Imens vi putter dem her i ovnen, skal vi få stegt vores boller af. Og jeg tænker faktisk, at vi måske lige venter 5 minutter med at putte dem i ovnen, fordi så kan vi lige lave en hurtig avocadocreme i mellemtiden. Det vigtige med den her avocadocreme, det er altså, at den får noget crisp. Det synes jeg er meget, meget, meget vigtigt. Derfor bruger vi altså lidt tomat, lidt rødløg og lidt avocado og noget koriander, så det bliver nærmest sådan helt salsa-agtigt. Og så noget masse lime for at give den noget syre, fordi det er noget meget, meget tungt proteinrigt mad, det her. Så jeg synes, det giver den noget let og simpelthen kommer noget syre i. Så vi starter med noget rødløg. Og det går virkelig lidt meget med en hel lime, men jeg synes sgu, det er vigtigt, at den får den friske smag. Og 2 modne avocadoer.
giver dig også lige lidt agurk for at få noget ekstra crunch. I stedet for salten for at holde den en lille smule asiatisk, så kører vi altså en lille smule soja i. Ikke for meget. Så har vi altså en lynhurtig og sund salsa her, som giver noget frisk og noget syrligt til den her ret og noget crunch. Smager skide godt. Dejlig frisk pust. God crunch. Jeg synes også lige, at altså nu står jeg lige og tænker, at den mangler lige et sidste element. Så jeg tror også, at vi tager nogle helt fint snittede svampe og lige steger af og kører på toppen. Og så kører vi dem altså med ind i ovnen med bøfferne her. Og noget af det her, det altså også kan, som jeg synes er ret, ret vigtigt, det er, at nu har vi altså panden med al den her dejlige svampesmag. Tilføjer vi en lille smule smør og får stegt bollerne af det, så absorberer den altså al den her fantastiske svampesmag. Så det er altså også en af de små ting, der kan løfte den her ret en lille smule. Vi går på kompromis med majoen, så vi kører dobbeltost. Bøfferne ryger ind i ovnen, 4 minutter, 200 grader varm luft. Du behøver selvfølgelig ikke at stege de her boller af på panden, men at stege med lidt smør og det her med den her svampesmag og sådan noget, det giver altså noget. Vi starter lige med at tage topbollerne. Og vi vender de her boller. Og grunden til, at vi starter på oversiden, det er altså, fordi den ikke suger alt det her fedt. Og det skal gerne være brandvarmt, sådan, så det ikke bliver sådan svamp for det, men den rent faktisk går op og bliver gylden og sprød. Og den her farve her, så snakker vi, ikke? Sådan der. Jeg synes lige, at osten mangler en lille smule farve, og dels fordi det er sjovt at lege med de her. Så tænker jeg lige, at vi giver den lidt grill. Okay, der kom lidt meget grill. Sådan der. Vanja, vil du med over lige at anrette? Nej. Okay. Og det er jo noget lidt anderledes, vi skal lave i dag. Ja. Det er jo en bælfrugtburger. Det troede jeg aldrig nogensinde skulle ske i det her køkken. Men altså, jeg tænker bare simpelthen salsa i bunden. Jakobs veggieburger. Første gang jeg smager det. Muligvis sidste. Mm. Det smager faktisk sindssygt godt. Det er lige noget for mig. Mm. Mm. Frisk, crunchy, med masser af smag. Og den smager faktisk sådan rimelig sundt, men på den fede måde. Mm. Altså, man savner ikke kødet. Nej, godt, det spiller. Tak. Opskriften den ligger nede på Kræftens Bekæmpelses hjemmeside. Lige nede i linket nedenunder. Tak fordi I har været med. Meget anderledes video. Husk at subscribe. Ses. Det er vildt nok alligevel. Mm.